hvis jeg kunne vælge farverne ud fra Karen Blixens egne buketter, så gjorde jeg det. Men det er jo ikke altid, vi har lige de farver, som skal bruges i buketten, men så må man jo være kreativ og finde på noget andet. Karen Blixen lavede alle de her buketter, fordi hun holdt af at lege med farver. Hun har set oceaner af blomsterbilleder på maleriudstillinger. Jeg tror, hun har ville skabe det samme lysskifte. Karen Blixen sagde, jeg maler med blomsterne. Nogle gange kan jeg godt stå og tænke, hvad ville hun nu have gjort? Det er derfor, jeg tør gøre noget vildt, for det gjorde hun. Man skal være fræk, og man skal slå sig løs. Hun tog hele haven ind og blandede alt. Hun lavede en dekoration af mælkebøtte, skvadderkål og blomstrende lindegrene. Der mangler noget kontrast. Nu er jeg glad. Mm-hmm.